perspektiverne er jo egentlig, at kan man sige, teknologien er klar. Nu mangler vi sådan set bare at få det integreret i systemet. Så det gode er, at vi har byggeklodserne, og der er PV, altså solenergi, som jo også er blevet meget, meget konkurrencedygtig, og der er vind og biomasse er på vej. Så det er jo selvfølgelig et mix, vi taler om af de forskellige kilder. Så nu skal vi sådan set bare have kan man sige, det globale elnet bygget sammen, så er muligheden for fuldstændig grøn omstilling, eller omstilling til vedvarende energi, den er der, og det er noget virkeligt. Ja, udfordringen er, som jeg blandt andet også nævnte, at der er jo nogle eksisterende anlæg, som der er nogen her investeret i, og dem skal man jo så på en eller anden vis have omstillet. Og så er udfordringen selvfølgelig, at man får den langsigtede planlægning af ting, så man kan komme i gang nu, og alle kan se, at vi har faktisk tænkt os at lave de her massive investeringer, og så vil man jo også kunne begynde at gøre tingene mere effektive, investere i de rigtige værktøjer osv. En af de helt store udfordringer, det bliver jo, at der bliver nogle meget store anlæg, som nu skal drives, og specielt den del, jeg arbejder med, som er de havmølleplacerede, der er vi, kan man sige, langt væk fra. Hvor det er let at komme til. Så det er jo meget ligesom at drive et skib. Altså man er ude i Rumsø, og der er ikke nogen til hjælpe en. Og der ser jeg jo et rigtig fint match til, hvad maskinmester kan, og være med til at drive de her anlæg på en effektiv måde, og optimere dem. Fordi det bliver de næste skridt for at gøre energiformen endnu billigere. Så jeg ser et kæmpe potentiale for at ansætte maskinmester i den her branche.